Godmorgen. På Velling Friskole er det vigtigt for os, at alle bliver set hver eneste dag, både børn og voksne. Velkommen til Velling Friskole. Kom med os. På Velling Friskole har vi et fremragende kollegialt fællesskab. Der er både plads til humor og seriøsitet. Vi er ikke helt ens, men det ser vi nu ofte som en styrke, for det er børnene heller ikke. Vores morgensang og vores fortælling, det tror vi bidrager til, at vi får nogle åbne og livsduelige børn. Friskolen ligger tæt på fjord, å og skov, og vi har et stort udeområde, hvor der er plads til leg. Vi bruger uderummet i vores undervisning og får teori og praksis koblet sammen. 0. til 4. klasse har udeskole i sommerhalvåret 1 dag om ugen. På vores skole har vi en legende tilgang til undervisningen. Vi vækker børnenes nysgerrighed i forhold til faglig og social læring. Her på Velling Friskole, der vægter vi de praktisk-musiske fag lige så højt som de boglige fag. Fordi vi ønsker at skabe hele mennesker, der både kan tænke med hjernen, hjertet og hånden. 1, 2, 3, 4, break! Musik og sang er en stor og vigtig del af hverdagen på Velling Friskole. Gennem musik danner vi hele mennesker. Mennesker, der tør, kan og vil indgå i samspil med hinanden. Vi vægter fordybelse, vi vægter kreativitet rigtig højt her på stedet. Så derfor har vi også de bedste faciliteter til det. I fritiden bruger vores elever faktisk også rigtig meget af deres tid her. Her har vi så vores værksted, og her har eleverne fra 0. klasse til 4. klasse obligatorisk værksted hver år. Sidenhen i 5., 6., 7. og 8. kan man vælge det som valgfag. Når de går i 0. og 1. får de en følgeven i 5. eller 6. klasse. Og det giver jo en kæmpe tryghed for de små, at de kender nogle af de store. Vi spiller både store og små ude på multibanen i frikvartererne. Det er nemlig rigtig sjovt. Vi er helt vildt glade for at have 7. og 8. klasse her på Velling Friskole. Det er sådan kronen på værket. Vi har lavet et anderledes forløb, hvor der både vægtes de kreative og de praktiske og en masse projekter. Så det er et rigtig godt og trygt ungdomsliv. Vi vægter mange ting på Velling Friskole, og faglighed har en kæmpe stor værdi for os. Med faglighed er mange ting, og vejen dertil kan være meget anderledes herude, hvor den er præget af nysgerrighed, bevægelse og en legende tilgang. I hvert fald er det vigtigt for os, at vores elever bliver til nogen, samtidig med, at de bliver til noget. Tak for besøget på Velling Friskole. Håber vi ses.